Nej. Nu skal du ikke snakke om en tidsmand, når du gør en lille ting. Jeg er lidt større. Okay. Ja. Sådan en lille ting. Ej, ja, men så går jeg. Ja, men lad være at snakke mere om det. Ja, større. Min, den gemmer sig. Den er sgu bange nu. Nej, den er bare, den snegler sig bare ind, når det er, den ikke skal mere. Den snegler sig bare ind. Nej, men så kommer den i sådan en små cirkler, på grund af, at den ikke skal mere. Fordi der er 3 snegle på vejen. Det tror jeg allerede, han havde børn. Mange gange. Det tror jeg, den har. Det tror jeg. Prøv at tænke på. Har du hørt om gulpladevideo? Det er det samme med børn. Fuldstændig det samme. Nogle har på gule plader, nogle har på hvide plader. De fattige har på gule plader. Det vil sige, alle os, der ikke rigtig ved det, men det stadig er inden for samme periode. Dem på hvide plader, de er klar over, de har børn. Hvide plader, hvide, alle steder. Jeg har et par gule pladebørn. Det vil sige, jeg er ikke rigtig klar over det. Selvom det er inden for den periode, hvor det kunne være mine børn. Forstår du? Ja. Det vil sige, at jeg har mere end 1 barn. Fordi det er inden for den periode. Du har ingen børn, fordi det er uden for perioden. Men prøv at tænke på. Men dine forældre, dine forældre, de ved, de har en barn. Prøv at tænke på, fordi dine forældre er inden for en hvid periode. Og jeg er inden for gul periode. Prøv jeg har 2 børn. Prøv at tænke på, hvor mange børn du kunne lave. Nej, det skal vi ikke snakke om. Så derfor, jeg siger til dig, tag den hoved på hovedet, du klasker den ind, du lægger hovedet på den, og du sover nu. Ej, gutter, I må gerne ligge og væske og hygge. Svisk? Og knald. Ja. Med de damer, som I har inviteret. Ja, men uden det der. Hallo, hvad nu hvis det kommer til at ske til det? Hun er kraften med viljen, der får mig i dag. Så går lige ned og væk mig og siger, prøv at høre, Agle, hende her, ikke? Og så skal du vise mig. Så er det ikke nok med at sige, Dina. Agle, jeg har fået Dina til Holland. Hun er satanet med vild. Det går ikke. Du er nødt til at skal vise hende og sige, fysisk, det er Dyna. Nå ja, fair nok, hvis du vil have Dyna med op en tur i barsedynen, så gør du det. Men kom lige ned og fortæl mig, nu giver vi gas. Nu får hun satanet. Nu ruller jeg slangen ud. Jeg smider den ud af gulvet. Nej, det er ikke sådan, det er. Gutterne ligger så. Nej, det er jo ikke. Prøv lige at få den i gang. Så lad os tage den derfra. Ikke? Men ellers så slapper jeg. Kasper siger det også lige til sådan. Nej, det gider jeg ikke. Nej, fordi I sover der. Kasper, de sover der. Det har vi aftalt. Så derfor, når det ligger fuldkommen latterligt vildt, så sover vi også stadigvæk. Men kan vi ikke aftale, bare lad sengene være. Spil som om vi sover. Det er fair nok, I ligger og snakker, gutter. Det er fair nok, I ligger og snakker, men lad være med sengene op af. Hvis de der bøsser bliver ved, så kommer jeg og siger det, så går jeg ind og smadrer helt lort. Jamen, de er virkelig irriterende. Hvad for nogle? De andre drenge. Ja, de er irriterende. Brede? Om de er brede eller smalle, det spiller ingen rolle. Men i hvert fald kom og sige det. Er det dem? Er det vores? Ja. Ej, det er ikke jeres, fordi de er ikke så brede. Okay. Det er Anne Højs. Skal du lige se, at der kommer der her, eller hvad? De skulle da ellers flinke nok. Har du ikke set, hvordan den er inde i? Der er råden. Det er større end din. Ja, men det er også derfor, jeg brækker. Det er simpelthen forfærdeligt. Det kan være så stort i den her alder. Ej, men I må gerne ligge og snakke, men lad nu sengene være. Ikke? Jeg er ligeglad. Nej, Kasper, prøv lige at høre, hvad jeg siger. Jeg er ligeglad med, hvor længe I snakker. Snakker jeg til klokken 1 om natten? Jeg er fuldstændig ligeglad. Men lad sengene være. Du bruger bare helt larmer. Nej, lad sengene være. Er det ikke i orden? Jo, du røver. Hvad? Jo, du røver. Var der andre end mig, der kunne høre Anders der? Du ligger med hånden langt op i anus. Hvis det er det, du kan lide, og det er det, du har brug for, så gør du det. Men lad nu være med at ligge med sengen opad, for det er vigtigt. Og så husk, Agle, når du er på sengen, så syng den der sang. Penis in your anus. Hele tiden. Der bliver hun sikkert i munden, der du humør. Hvad er det for en sang? Fordi jeg skal lige have den ind. Penis in anus. Penis in anus. Ja. Penis in anus. Den første vågner i Penis in anus. Okay. Jeg har den.
Men så er du for... Det er ikke sengen opad, det er fair nok, I giver den gas. Det skal jeg lov til. I skal have lov til at hygge jer, men ikke sengene. Godnat. Men, det var godt. Så fik jeg det hele på film.